Vil du ikke fortælle, hvorfor du blev OB-fan? Jamen altså, det blev jeg først og fremmest i forbindelse med, at jeg flyttede til Aalborg i 1998. Jeg har altid været stor fodboldfan, og jamen, OB er jo det hold, man skal følge, når man er i Nordjylland, og så er det jo naturligt for mig at følge OB, fra jeg flyttede her. Ja. Hvordan følger du holdet? Jamen altså, jeg ser næsten alle OB's kampe. De fleste af dem i fjernsynet, og så er jeg vel på stadion en 5-10 gange om året. Nogle gange bare mig selv, nogle gange med mine børn. Ja, hvad betyder OB for dig? Jamen altså, det betyder meget for mig, først og fremmest at have et godt fodboldhold, man kan følge med. Og jamen altså, jo flere gange man er på stadion, og jo bedre jeg lærer spillerne at kende, jamen jo mere betyder det selvfølgelig også noget for mig, det er OB. Og så er OB jo det hold i Jylland, der kan vinde mesterskabet en gang imellem, så det ikke går til Sjælland hver gang. Godt. Hvordan vil du beskrive dig selv som fan? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg er i hvert fald en fan, der følger med, og jeg er en fan, der gerne hujer og klapper, når jeg er på stadion. Men jeg er ikke sådan en. Jeg holder også med alle de andre danske hold, når de spiller europæisk for eksempel, og jeg har jo ikke boet i Aalborg altid, så der er også andre hold, jeg følger. Men jeg synes selv, jeg er en god fan, fordi jeg kommer på stadion, fordi jeg gerne synger med, fordi jeg gerne tager mine børn med og køber OB-ting til dem og følger med. Ja. Har du en sjov anekdote eller en sjov historie omkring dig og OB? Jeg kan i hvert fald sige, at det gjorde. Jeg ved ikke, om det er omkring mig, jeg ved heller ikke så meget om OB, men jeg kan i hvert fald sige, det gjorde stort indtryk på mine børn, da jeg var på stadion, og der var en nøgen mand, der lavede koldbøtter. Man kan sige, det er selvfølgelig ikke så meget om fodbold, men det var i hvert fald sjovt på den måde. Og da de så var inde og se FCK-kampen her med al balladen, og der så var en ny, der løb ind, så havde jeg altså et indtryk af, at fodbold det er sådan noget, hvor man løber ind på banen. Det er måske ikke så godt, men. Super. Jamen, det var faktisk det, Daniel.